Det blev til endnu en sejr i søndags på hjemmebane. Nu står I så over for Avarta på udebane. Hvordan ser du chancerne for endnu en sejr? Jamen, de er selvfølgelig til stede. Men man skal ikke lade sig snyde af, at Avarta, som godt nok sluttede sæsonen af, eller sidste halv sæson af med at tage en del kampe, og også startede med at tage 2 første kampe. Jeg har været så heldig, så jeg har set både mod Gevi og mod Birkerød. Og jeg må sige, at de må være meget skuffede af Varta, fordi det er meget ufortjent, de ikke har fået point i begge kampe, vil jeg sige. Så et hold, som selvfølgelig mangler lidt selvtillid efter en del nederlag. Men der skal meget lidt til, før det vinder for dem derinde, tror jeg. Og det er altid svært at spille. Så vi finder mig en meget, meget, meget svær kamp. Så hvad er det for en hold, I skal møde sådan helt over? Jamen det er, at nu har de sådan gjort det lidt på forskellige måder. Den første kamp, jeg så dem spille de 4-4-2, den anden kamp, jeg så dem spille de 4-3-3. Så jeg er jo lidt i tvivl om, hvad de gør mod os. Som sagt havde de fortjent at få point i begge kampe. Men det er et hold, som er fysisk stærkt og virkelig går til vaflerne. Har en del fysisk stærke spillere, så vi skal ind og kunne stå imod det igen. Hvis vi skal have mulighed for at vinde kampen, så skal vi være dygtige på bolden og spille udenom dem. For kommer vi for meget i kontakt med dem, så får vi problemer. Så det, der skal til, det er hårdt spil for at få 3 point mere på kontoen? Det er ikke hårdt spil, vil jeg sige, men det er hårdt arbejde. Og så skal vi som sagt være dygtige til at have bolden i egne rækker og spille udenom deres, så vi undgår for mange dueller med dem. Så vil det være muligt for os. Det går rigtig godt for både holdet og for dig på banen. Hvad er grunden til det? Hårdt arbejde, vil jeg sige. Vi har haft en lang vinteropstart, hvor vi bare har givet den fuld gas. Masser af løbet meter, masser af styrketræning, masser af god boldtræning. Det synes jeg egentlig er ret meget recepten, hvor det går så godt i øjeblikket. Hvad skal der forbedres i jeres spil frem mod Avarta-kampen, hvis det skal blive til endnu en sejr? Vi vil gerne være lidt bedre til at holde i den i lidt større perioder og kunne spille lidt mere udenom dem. Men jeg synes egentlig bare, der skal holdes fast i de dyder, vi har brugt de sidste par kampe. Med benhårdt arbejde, løbe flere kilometer end dem, og hvis vi så får lov til at holde bolden i vores egen rækker, så er jeg sikker på, så skal vi nok gøre en god figur. Hvordan skal I bevare fokus på søndag, når I møder et hold fra den nederste del af rækken? Fuldstændig som vi gør i alle andre kampe. Altså, der skal 3 point på kontoen, ligegyldigt hvilket hold det er, om de ligger øverst eller om de ligger nederst. Der skal 3 point på kontoen. Så det skal bare give sig selv fuldstændig, så det er bare ud at give fuld gas.